Jamen, jeg hedder Jan Holsø. Jeg er 46 år gammel, bor med min kone og mine to katte inde på Amager. Og startede Flux for 2,5 år siden, som jeg har været direktør for lige siden. Vi er en rådgivende ingeniørvirksomhed, som er lidt i gang med at, i mangel af et bedre ord, disrupte branchen. Vi laver softwarerobotter, som går ind og supplerer ingeniørerne i deres projektering, og især for at støtte arkitekter og bygherrer om at træffe hurtigere beslutninger. Og på den måde både spare tid, energi og få frigjort mennesker til at lave langt, langt sjovere opgaver. Og især vores ansatte. Jamen hele vores firmakultur er sådan set bygget på at være nysgerrig. Det er den vigtigste værdi. Det er det, vi ansætter folk efter. Det er det, folk kommer her for. Det er det, folk ringer for og spørger, om de må have lov at komme herud. Nysgerrig på, hvorfor fungerer verden, som den gør, og hvad kan vi gøre anderledes? Og hvorfor gør vi tingene, som man plejer? Så det er alle dem der siger, hvorfor er det, at plejer skal dø? Altså, så den nysgerrighed, det er det, der gør os unikke herude. Om 3 år så er Flux blevet en kendt rådgiver, og vi er også blevet kendt som et softwarehus, der producerer software, der ligesom bidrager til byggeriet i Danmark. Vi er nok flyttet til større lokaler end de her små lokaler, vi sidder i en gammel sæbefabrik herude i Rødovre. Men altså, det er super spændende, og det er sindssygt svært at sige, hvor vi er om 3 år, fordi det kan komme til at gå sindssygt hurtigt. Vi kan være 3 gange så mange, vi kan være et helt andet sted, vi kan være en del af noget større. Men det får vi se. Det er jo det fede. Man ved ikke, hvad der sker i morgen. Og slet ikke i den her branche i hvert fald. Jamen altså, jeg er super taknemmelig for alle, i bund og grund, dem man har mødt på sin vej. Alt på, fra studerende til DTU, der ligesom var med til at inspirere til noget af det her. Altså, man har mødt de her nye teknologier, der har gjort, at man har kunnet sætte dem sammen og finde på et nyt produkt. Eller en ny måde at tænke byggeri på. Jeg er super taknemmelig for dem. Både i ABC og i Jensen-gruppen, og dem, som har været med til at starte virksomheden og har gjort os til det, vi er i dag. Jeg er super stolt og glad for vores medarbejdere, som har valgt at komme hertil, er gået fra store, velrenommerede firmaer, men har ville prøve at gøre det på en anden måde. Og så har vi fået bygget det her sammen. Jamen altså, hvis man går med den der lille opfinder i maven, eller har en rigtig god idé, jamen, altså en ting er selvfølgelig, at man skal række ud til, der er mange, mange steder i branchen, hvor du kan få hjælp til at få testet, om er det her en god idé. Og så er det virkelig også rent personligt at mærke efter, at er du klar til at tage det her? Fordi altså, det er mange, det er både lange dage, men det er også super berigende dage. Så det er rigtig meget om at mærke efter, om man kan lide at tage ansvaret både for sig selv, for andre og dem, der ligesom vælger at tage med dig på rejsen. Og så ellers at hoppe ud i det. Altså, du bliver kun ked af, hvis du ikke har prøvet en eller anden dag. Altså, det er, hvis ideen er god nok, og man kan få ikke en garanti, for det får du ikke, men du i hvert fald kan få opbakning til, at der er andre, der siger, det er fandme, det lyder smart, jamen, så er det bare at prøve det. Det fede ved det er, at der ikke er en dag, der er som dagen før. Så hvis der er, man kan lide, at der er noget, altså både travlhed, men også at hver dag giver et eller andet nyt, der er en ny problemstilling, der er et eller andet. Især hvis du er lidt Ole Opfinder og noget også, jamen så er der enten en proces, der er et produkt, der er en menneske, der har brug for hjælp eller gør et eller andet. Jamen, så skal man gøre det, fordi det er super spændende, og det er super berigende også. Altså men man skal også vide, at der er konsekvenser. Jamen, i sidste ende, så er det en hel masse altså læring både om mig selv, hvordan jeg agerer, når, altså både i medgang og modgang, så at sige. Altså, der er jo rigtig mange ting, man skal tage stilling til, når man har ansvaret for 17, 18, 20 mand mere end bare dig selv. Altså, der er jo en helveste forskel på at være iværksætter dag 1 i forhold til 2,5 år inden. Altså, det er en anden verden. Men altså hele den der læring i at finde ud af, hvad er vigtigt og ikke vigtigt, det har været rigtig, rigtig spændende. Jamen altså, tak til lederne for at sætte fokus på både det her med ansvar og iværksætteri, men også især altså bæredygtighed er jo sindssygt vigtigt, og også noget, som automatiseringen kommer til at understøtte i fremtiden.